Velkommen til denne video på min kanal. Nå, Nordnets månedsopsparing. Jeg tænker, du allerede ved, hvad det er, men det er også det her værktøj igennem Nordnet, hvor du altså for et fast månedligt beløb kan investere i forskellige investeringsforeninger eller fonde. Det smarte ved den her løsning, jamen det er jo, at der ikke er nogen kortage, og derfor giver det altså mening, at man bare måske endda får et lidt mindre beløb hver måned, løbende kan købe op igennem nogle fonde eller investeringsforeninger, uden at den her kortage altså æder hele dit beløb op. Jeg har ikke selv gjort brug af den her løsning endnu i hvert fald, men jeg vil nok gerne indrømme, om det begynder at lokke lidt i mig at bruge den her løsning igennem nogle af det. Er faktisk en rigtig, rigtig fed feature. Fordi vi jo netop lige har købt hus, jamen, så har jeg altså ikke 100% et overblik over vores fremtidige budget endnu, og derfor så tør jeg altså ikke at lave nogen fast månedlig overførsel endnu. Men jeg tænker altså helt sikkert, at vi gør det sådan, så halvdelen af mine månedlige penge, der normalt vil gå til aktier, jamen de kommer til at gå til månedsopsparing, og den anden halvdel kommer så stadig til at gå til enkelte aktier, fordi jeg stadigvæk synes, det er fedt selv at sidde og nørde i de her enkelte aktier. Og derfor har jeg selvfølgelig sat mig ind i, hvilke fonde jeg altså gerne vil investere i, lige så snart jeg kommer i gang med månedsopsparingen. Så jeg tænker, at jeg faktisk prøver at logge ind i platformen, og jamen, så kan vi jo prøve Nordnets eget tool, altså der, hvor den hjælper dig til at finde ud af, hvilke fonde det er. Og så kan vi jo sådan det matche med de to fonde, som jeg selv havde fundet frem til, at jeg altså gerne ville bruge igennem den her løsning. Nå, så er jeg så hoppet ind på Nordnet, og det kan være, at du sidder ude og tænker, jamen jeg troede aldrig, han ville overgive sig, jeg troede altid, han ville fortsætte med Danske Bank. Og jeg vil faktisk gerne i gang med Nordnet, i stedet for at købe op igennem Danske Bank, særligt på grund af, at jeg så kan bruge den her månedsopsparing. Så jeg tænker altså også, at jeg får flyttet mine aktier fra Danske Bank på et eller andet tidspunkt, i hvert fald får flyttet dem herover på Nordnet. Men for nu, der er det jo månedsopsparing, det skal handle om. Så hvis jeg trykker på mine sider, og så trykker jeg ned på månedsopsparingen, så bliver jeg altså mødt af det her site her. Og her der kan jeg vælge nogle forskellige ting, og jeg tænker, at det kan være, at du allerede selv har prøvet at lege lidt med det. Der, hvor jeg synes, at det er rigtig, rigtig fedt herinde, jamen, det er jo, hvis man er rimelig grøn til investeringer og sådan noget, og man sidder og tænker, åh, jeg aner ikke rigtig lige, hvad jeg skal købe op i. Jamen, så kan man altså starte med at trykke på den her, hvor der står Nordnet guider mig, og så ligesom trykke start opsparing. Så kommer vi ind til et punkt, hvor der står godt at vide om tjenesten. Den forklarer bare en lille bitte smule om, hvad det er. Det ved vi godt i forvejen. Så skal vi til at navngive vores opsparing, og det synes jeg faktisk er meget blæret. Men der kan man altså vælge nogle af de her. Man kan også give den sit eget navn hernede. Jeg tænker, at vi bare lige for nemhedens skyld tager økonomisk uafhængighed. Det er jo præcis det, vi skal. Altså, vi skal have økonomisk uafhængige, ikke? Så vi trykker videre her. Vores tidshorisont. For mig så vil månedsopsparing i hvert fald være en meget langsigtet tidshorisont, og det betyder altså også, at den vil være mere end de her 10 år, som står herinde. Jeg ved ikke rigtig lige, hvor mange penge jeg kan smide ind på månedsopsparingen per måned. Et umiddelbart skud for hoften vil være måske sådan noget, I don't know, måske 2500 kroner til at starte med i hvert fald, og så må vi jo se, om det ligesom er for meget eller for lidt. Så kommer vi ind til porteføljeforslaget her, og ligesom skal vurdere, hvordan, og den allerede vurderet, at jeg godt kan tåle en høj risiko, og det kan jeg jo formentlig, fordi at det er den her lange investeringshorisont, jeg har. Jeg har jo altså valgt, at de her penge må gerne stå der mere end 10 år, så derfor så tør den altså godt at foreslå lidt højere risiko til mig. Jeg trykker ind i rediger fordeling herinde, fordi det er i hvert fald ikke sådan, jeg lige havde tænkt mig umiddelbart at investere. Og det er nu herinde, at jeg ligesom selv vurderer, hvordan jeg gerne vil sammensætte de her forskellige fonde. Og herinde, der er det altså 100% mit eget valg, og det er altså ikke noget, at du bare blindt skal kopiere på nogen måde, fordi det er jo altså tilpasset min investeringsstrategi. Så sørg for, hvis det er, du selv sidder og leger med deres tool, jamen så sørg for at vurdere, hvad der ligesom kunne være fedest for dig. Og du kan altid bruge det her som inspiration, men bare aldrig nogensinde kopiere det, jeg gør herinde. Fordi der er altså ikke noget rådgivning eller noget som helst over det her. Jeg nørder rent personligt ret meget i de danske aktier. Og derfor så behøver jeg altså ikke nogen fond i det. Der synes jeg, det er noget federe selv at købe op i de her danske aktier, som jeg selv synes er attraktive. Derfor har jeg altså valgt at droppe de danske aktier, i hvert fald i forhold til investeringsforeninger og fonde. Globale aktier, det er sådan lidt op og ned. Typisk, hvis når du investerer i de her globale indeks, så får du rigtig høj eksponering mod de her fangaktier, altså sådan noget Facebook, Microsoft, Alphabet, dem der ejer Google. Og der ved jeg ikke rigtig, altså sådan, hvor meget jeg gerne lige vil eksponeres mod det. Alternativt, så tænker jeg, at det selv kunne være noget, jeg måske hellere vil købe enkelt aktier i. Så derfor så prøver jeg at sætte den ned omkring 30%. Jeg vil stadigvæk gerne være eksponeret mod det globale marked. Derfor synes jeg også, den er relevant i forhold til min månedsopsparing. Men som sagt, så er det altså ikke en, jeg 100% bare vil købe mig blindt op i. Det næste punkt til gengæld, det er en, hvor i forhold til min investeringsstrategi, jeg synes, det passer rigtig, rigtig godt. Så den vil jeg altså meget gerne op med. Og det er nye markeder, og det vil typisk være sådan noget som de her emerging markets kalder man det, og det er typisk en bred eksponering over mod det asiatiske marked, måske også med noget japansk og noget Latinamerika.
Og det er jo altså de her nye markeder, hvor man måske forudser, at jamen, det er sådan en ny vækstmarked, og der er rigtig mange virksomheder, der måske begynder at vækste herover på det asiatiske marked. På sigt, så kunne det godt være nogle rigtig spændende investeringscase. Og grunden til, at jeg meget gerne vil have det her med i min månedsopsparing, det er fordi, at jeg ved nul og niks omkring det asiatiske marked. Jeg kender ingen virksomheder derovre. Så for mig at sidde og købe enkelte aktier op på det her marked, det bliver fuldstændig umuligt. Og derfor så synes jeg, at det giver rigtig, rigtig god mening at købe en bred fond, som ligesom dækker det her marked. Det er så gået igennem her, og nu har vi 30% i globale aktier. Vi har 70% i nye markeder eller emerging markets. Og vores foreslåede investeringsperiode, den er lang, og derfor kan vi altså også tåle en høj risikoniveau. Vi prøver at trykke næste her og se, hvad de ligesom foreslår. Det næste punkt hernede, det er så, hvilke faktorer, der er vigtige for mig, når jeg vælger fonde. Og der er jeg altså en indeksfond-type, og det betyder altså bare, at de fonde, jeg potentielt gerne vil købe op i, jamen dem vil jeg gerne have til at følge et eller andet indeks. Og så vil jeg jo gerne have, at de forhåbentlig slår det her benchmark, der er på det her indeks. Men det er altså bare vigtigt for mig, at man følger et eller andet bestemt indeks, og at fonden så ligesom sørger for at tilpasse den portefølje til det her indeks. Derfor har jeg valgt at trykke indeksfonde, og de, der står her, indeksfondene, de stræber sig på at følge udviklingen af et benchmark så tæt som muligt, og det er det, jeg gerne vil. Og der er jo alle de her forskellige muligheder igen, der er jo ikke noget rigtigt eller forkert. Typisk så er en aktivt forvaltet fond her, den har altså en dyre OP, og det er typisk fordi, der sidder nogle altså rigtige eksperter og ligesom udvælger nogle aktier og bytter rundt på de her porteføljer osv. Og de skal jo også have en eller anden form for løn, og jamen derfor så er den altså dyrere end en passivt forvaltet fond. Jeg vil altid gå med en passivt forvaltet fond, men igen, det er op til dig, hvad du ligesom er mest tryg ved. Derfor for mig så tænker jeg altså, at en indeksfond, det vil være det, jeg går med her. Så har jeg altså fået et overblik over min portefølje, som Nordnet foreslår mig, efter jeg har svaret på de her spørgsmål. Og det, jeg faktisk sådan helt ærligt synes er rigtig, rigtig fedt ved det her, jamen det er jo, at I kan prøve at se på de her to fonde, som den foreslår. Der er altså ikke en af dem, der er en Nordnet-fond. Man kunne godt frygte lidt, når man sidder og bruger deres værktøj her, den så bare spytter alle Nordnets egne fonde afsted. Men det virker faktisk som om, at de rent faktisk har interesse i mig som investor, og egentlig gerne vil gøre det så godt og så billigt for mig som overhovedet muligt, og ikke bare prøve at sælge mig alle mulige af deres egne produkter. Så det har jeg altså kæmpe respekt for, og det synes jeg bare er mega, mega fedt. Den første, den foreslår hop, det er i forhold til de her globale aktier, der valgte jeg jo 30%. Der foreslår den danske Invest Global Index, og den foreslår, og den har et OP på 0,40%. Og vi kan trykke herover på Faktablad, hedder det, og så kan vi sidde og læse lidt mere om omkring den fond, og det er jo administreret af Danske Invest, og det er jo altså igennem Danske Bank typisk. Det man så lige skal være lidt opmærksom på, når man sidder og læser de her ting, det er de her indtrædelses- og udtrædelsesomkostninger. Her i den her fond her, jamen, der er der 0,11% i indtrædelsesomkostning og 0,07% i udtrædelsesomkostning. Det er ikke noget, der er vanvittigt, men man skal bare lige huske, der er altså en lille bitte smule omkostning, når man gerne vil ind og ud af fonden her. Det man også kan se herinde, det er målet, altså hvad målet med den her fond er, og i det her globale indeks, altså for Danske Invest, jamen der er det opnået et afkast, der svarer til den globale udvikling for aktier, og man får normalt udbytte hvert forår, så det betyder altså også, at der også er udbytter med i den her fond her. Og det benchmark, den altså måler efter, det er MSCI World Indexet, og det er præcis det, jeg gerne vil have, den skulle måle efter, og jeg synes, det er en helt fair OP på 0,40%, og derfor så tænker jeg faktisk, at den her fond, den sagtens kunne være noget for mig. Den næste hernede, det er i forhold til de her emerging markets eller de nye markeder, og jamen, der er det en fond, foreslår den, der hedder Sparindex Emerging Markets KL, og den har så en anelse højere OP, nemlig på 0,5%, og der foreslår jeg selv en fordeling på omkring 70%, og jeg trykker så herover på Faktabladet for igen at se, hvad der ligesom står herinde. Og hvis vi kigger her under mål og investeringspolitik, jamen så står der, at afdelingen investerer i aktier i emerging markets og andre værdipapirer, som kan sidestilles med aktier, der indgår i afdelingens benchmark. Der kan være selskaber, der indgår i benchmark, som ikke indgår i afdelingens investeringer. Benchmarket, det er det her MSCI Emerging Markets Index, og det er præcis det her indeks, jeg meget gerne vil have, den skulle følge, så det er jo super fint, at den ligesom rammer noget, der passer på det, kan man sige. Der er også en lille anbefaling herovre, hvor der står, at den her afdeling er muligvis ikke egnet for investorer, som planlægger at trække deres penge ud inden for 7 år. Så det er jo fint for mig, som sagt vil jeg gerne have, at den her månedsopsparing bare løb i rigtig, rigtig, rigtig mange år.
Og derfor ville det være fint for mig, at ikke jeg skulle bruge pengene de første 7 år. Så det tænker jeg altså også vil passe fint på min investeringsstrategi i hvert fald. Igen er der lidt omkostninger, man lige skal være opmærksom på. Her er der indtrædelses- og udtrædelsesomkostninger. De er altså noget dyrere end det, vi så på det her World Index fra Danske Invest lige før. De er nemlig på 0,32 indtrædelsesomkostninger og 0,33 ud. Og der er så den her løbende omkostning, eller en OP, på 0,5%. Og igen, hvis man gerne vil ind i nogle aktive investeringsforeninger, så er det her altså meget billigt. Og en, ja, som sagt, en OP på 0,5, det synes jeg i hvert fald for en fond, som ligesom rammer et marked, som jeg selv bare fatter 0 og niks af, jamen det vil være sindssygt, sindssygt godt for mig. Så det er altså de her to fonde, som Nordnet ligesom foreslår mig, og det var faktisk også de her to fonde, som jeg selv ligesom havde tænkt mig på forhånd, at jeg gerne ville have med i min månedsopsparing. Jeg havde selvfølgelig selv lige været inde og kigge på månedsopsparing og ligesom vurderet, hvilke fonde, der passede bedst til mig. Og det her, det er altså dem, jeg i hvert fald har kunne finde med lavest OP, og som jeg ligesom tænker passer fint i forhold til min egen investeringsstrategi. Hvis det er, man selv er lidt i tvivl, efter man har fået foreslået noget fra Nordnet, jamen så kan man altså altid trykke på den her vælg andre fonde, og så kommer der altså nogle andre fonde, som passer i forhold til det her globale indeks, som man gerne vil følge. Og så kan vi også se, hvis vi vælger for eksempel at gå med sparindekset globale aktier, jamen så er den årlige udgift eller årlige afgift altså lidt højere end Danske Invest. Og derfor tænker jeg altså umiddelbart at gå med den her Danske Invest. Det samme hernede for de nye markeder, eller på emerging markets, der er det altså også klart den billigste, der er faktisk ret stor forskel på de andre. Man kan jo sige herop, om du går med Danske Invest på 0,4% eller Sparindex på 0,5%, altså hvis du har meget mere tiltro til Sparindex, jamen så er det jo ikke fordi, det gør den vildeste forskel, men det gør altså en forskel her særligt fra 0,5% og så til 1,1%. Så der skal man virkelig stole på den anden fond, hvis man ligesom vælger den. Så det korte og lange, det er altså, at det er de her to fonde, som jeg i hvert fald selv tænker at tilføje til min egen månedsopsparing, lige snart jeg kommer i gang med den. Så det er altså på den måde, jeg ligesom vælger at bruge de her fonde, det er altså mod markedet, jeg ikke selv helt forstår. Jeg tror jo som udgangspunkt ikke, at jeg vil købe fonde, der fulgte det danske indeks, og det er altså fordi, jeg selv synes, at jeg får nørdet rigtig meget med i samtlige danske aktier, og så vil jeg egentlig hellere selv bare have lov til at sidde og udvælge de her danske aktier, som altså passer ind i min egen portefølje i stedet for. Er du selv kommet i gang med Nordnets månedsopsparing, og hvilke fonde har du altså i din egen opsparing? Det vil jeg altså meget gerne høre fra dig om nede i kommentarfeltet. Jeg håber, du synes, det var spændende at høre lidt omkring de her fonde. Det er jo sådan lidt atypisk her på min kanal. Jeg plejer at snakke om enkelte aktier, og det er i hvert fald heller ikke slut overhovedet. Jeg synes altså stadigvæk, det er rigtig sjovt at selv sidde og handpikke de her aktier og nørde i dem osv. Men jeg tænker altså bare at køre en månedsopsparing som supplement til det. Så hvis du er noget, du kunne lide, så husk at give den her video et like. Og hvis du generelt godt kan lide det her content, jeg laver her på min kanal, jamen så husk at trykke subscribe, fordi så går du nemlig aldrig nogensinde glip af mine nyeste uploads. Tusind tak, fordi du gør sig med her i dagens video, og så er jeg ikke så meget andet at sige, end at vi blot ses til min næste video.